Hvad så YouTube, mand? Det er... Ej! Så kommer ham der, mand. Så hvad så YouTube? Det er mig og min ven, Mads. At de har også en YouTube-kanal, men de skal også optage noget. Men de kan ikke optage lige nu, men så har vi også ham den Kasper i baggrunden, der ser livestream. Ham den Kjeld, der ikke var med til at være lol. Dag. Skal du have test? Hvad? Filmer du? Ja. Ej, lol. Så skal vi har spillet Setbot sammen med søster Anna. Fysisk i kælder, som han har fået af min bror. Og den skulle man også lige have, den detalje. Ja. Jeg skal have alle mine detaljer. Og jeg har lavet sådan en lille ny bror indtil videre, så jeg er lidt 30 drenge, men den har jeg kun lille 5. Så lukker hun dem der. Har de her Fiddlesticks jungle. What the hell? Og der er heal på, mand. What the hell? What did you do, John? Ej. Fuck, jeg har lyst til at spille CV. Hvorfor tog du så ikke med os? Fordi, at jeg ved ikke, hvornår jeg skal spise. Jeg skal spise noget. Fordi at maden er allerede lavet. Jeg er sgu ligeglad. Jeg kan vente. Eller, vi kan vente. Er det kommet hjem? Hvem? Det er mor. Ja, jo. Men ja. Jeg sidder meget med os, som de skal også starte med, de starter også med en ny YouTube-kanal. Godt, Mads? Ja. Ja, og han synes, jeg er awesome, fordi jeg lavede en intro til ham, men bare for sjov. Han synes, den er fucking fed med musik på og det hele. Philip, sidder du og filmer? Ja, seriøst, det gør jeg. Undskyld, jeg er så langsom lige at søge, men... Eller, folkens. Jeg kan også kalde det. Men de har også deres video, Konger i sneen. Nå, har du set den, Philip? Ja, det så Hvor var vi er ude at kæmpe, hvor der ikke er noget sne. Kæft, mand. Fucking fedt, det er. Jeg skal sgu være med næste år. Ja, Philip, du skal være med næste år. Nej, kongerne er der. Jeg kommer ned der, men det bliver ret navn til på. Hvad? Det bliver svært, når mig og Esben kommer. Det kommer i spøjk. Vi kommer bare, så der var sådan... Nej, Så ved jeg ikke, hvad der sker. Nej, Mads, kongerne er pool party. Kommer ned på poolpark. Så er vi i gang. Get ready for the big. Rulle, Philip. Det kan godt være, at jeg kommer til at få en like i starten, men... Philip, Hvad? filmer du den fraps lige nu? Ja. Jeg er stadig loading screen, jeg ved ikke, vi får, men... Ja, nej, det er ikke mere. Jamen Philip, har du 2 koder til din computer? Ja. Har du? Ja, hvorfor det? Det er jeg faktisk. Ja, jeg ved ikke lige, hvor den gider op det der, men... Fuck, jeg hader det her nogle gange. Seriøst, om det kommer til at lægge lige i starten. Philip, cracker du den på deres hjemmeside? Nej, det er en, der er cracket for mig. Jeg står AFK, for jeg ikke gider at spille. Mener du det? Ej, bare roligt, er du syg. Jeg har selv breaket. Har du? Han er oktoberfest. Så er vi for lægen i starten. All that I'm fire, this is the moment, wanna shout it out. Det kan godt være, der kommer sådan en leg spike. Vi er i gang. Hvad? Ikke noget. Hvad så, søster Anna? Det er en lille dværg. Så? Der er sgu da ikke nogen dværg. Det er søster Anna. Der er ikke, der kan bestemme, om jeg er til. Så jeg er skyggen over. Jeg er faktisk en skygge. Jeg er en skygge. Jeg kan gå. Kæft, en skygge er nice. Der er en lille pige med en stor maskinpistol. Er det ikke sådan minst 3? Spiller du ind der i Jinx? Jeg har spillet 3 stemme. Nå. Det er nok en stor bazooka. Fire! Fire in your...
Fuck, jeg er vild, mand. Okay, jeg har ikke nogen viden, så det kan godt være sådan, jeg ikke har noget pænt damage. Now that I'm fired. Men jeg kan ikke gå for det. Ja, så det vil jeg skrive noget æde hurtigt. Nej, det mener jeg ikke. Skal du også Jo. have noget? Jeg skal have noget lige. Jeg går lige ud og henter noget hurtigt. Så skal du. Ja, så er min ven, han står midt FK midt i det her game. Der er en bug på LOL. Det er så bare. Det er fordi, når han bruger healposen, så er det blåt. Ja, det er Kasper, der fløjter baggrunden. Vent, der tror jeg. Kasper, Hvad? du ved godt, du sagde, det dør, og så står du midt i det hele. Blame. Mads! Jeg skulle lige noget andet at spise. Ja, det kan godt være, at han kom tilbage, ikke? Og- Ja. Altså, jeg klarer mig også bare totalt godt, men... Første gang, jeg spiller sæt, okay, det er det ikke. Ej, det, jeg har prøvet det mange gange. Jeg kan godt lide, det er en ny morgen, det er en ny dag. Jeg håber, at Zack han kommer på free-to-play mode, så spiller jeg ham hele tiden. Jeg elsker Zack. Hvad er der en bug ved mig? Gamer skråstrej ryge Lars tilbage. Jeg håber kraftigt, at min Zack kan komme på prøve i morgen. Ja, jeg tror bare, jeg har på fornemmelsen, at det kommer. For ellers vil jeg kun spille ham, for jeg elsker Zack. Du ved godt, jeg kan få det her custom skin pool party Zack. Det er så fucking fedt. Nå, det har jeg haft. Det er fedt. Det er hvor han er blå. Nå, det er så vildt. I baggrunden står, jeg håber der kommer et pool party Zack skin. Det tror jeg faktisk, det gør. Nå, hvor mange subscriber har du så Det ved jeg ikke. Jeg er lige startet på den, så jeg har kun en indtil Det er videre. den nye, du startede på. Jo, det er Batman. Hvis jeg er i gang med at lægge en til op, eller jeg har Så to. hvad er du i gang med at hjælpe? Det jeg har. Hvor som jeg kan reklamere for. Jo, jeg vil gerne have reklamering. Så kan jeg få nogle flere, som der gider se. Ja, har det. Jeg har 130. Ja, Minecraft. Ja, det er lang tid siden. han skal jo også til at filme noget LOL. Nej, for at sætte sammen til det, så ja. Ja, når du skal have din nye computer. Nej, that fail. That fail. Nå, okay, hvordan Ja, kan det kan du man sgu, det er jo- mere? Ja, han køber en computer, når han har konfirmation. Ja, det kan jeg. Det er en computer. Ja, jeg har fået lov til at hjælpe ham med, hvad for en computer. Nej, du har ikke. Jo, jeg har! Du sagde, jeg vil gerne. Ja, og det har jeg også fået lov. Det var et drøm. Er der ikke nogen, der kan tage fra dig? Nej, fordi jeg er god til computer. Det siger jeg heller ikke, du ikke er. Nej, ikke også. Prøv at se. Yep. Hvad? Hvad er det nu? Filmer du stadig? Ja, jeg filmer hele gamet. Ja, Mads han er sådan lidt ny til sådan noget her. Så. Jeg skal... Ej, hey! Så min der Intel Cashen, der er rigtig en mand. Jeg er en mand, Altså, jeg. vi skal bare til det der beta-center. Jeg skal bare ikke til det der fitness der. Mine baller, de er lavet ud af stål. Det er Lone Lækkermos. Lige med lækker. Lone, mand. Fy. Holy shit, mand. Fuck you. Lån, han er dum. Jeg forstår bare. Hvad var det der lige? Det var fint specielt et trick, mand. I'm so... Hey, jeg tror ikke, at en bagse er god. Han er teleport. Jeg troede lige, at flashet der. Men det er jo ikke bare, han har flash. Men helvede, skal væk. Nej, vi kan overleve. Og klar. Bum, jeg har ligesom barrier. Ja, nå ja. Nå, du er også
Hvorfor kan jeg ikke se ham, når vi har vortdagen? Det forstår jeg heller ikke. Ja, nu er Morten væk. Hvorfor kunne man så ikke se ham før? Jeg har også en vort, mand. Hvordan har han allerede passet igen? Hans passiv, det er hurtigt. Løb. Okay. Hvad gør du, Philip? Ja, jeg Philip, det er godt, det der. giver dig first blood. Ej, Philip, det er virkelig godt spil. Ja, du spurgte, hvad jeg gør, det godt. Jeg gjorde det godt. Jeg synes, jeg giver dig first blood. Philip, jeg kunne lige så godt få et kill. Touch your side. Lol. Det skal I kælde. love to say it cry. Jeg kunne ikke gå minions. Just say it cry, song. Kasper, du synger godt, kan du spille til? Nej, det er Du Bjørn. vil hellere høre, når jeg synger Justin Bieber, eller hvad? Ja. Nej, der kommer ikke Justin Bieber på den her kanal. Jeg får, Og bare, kæft, det der du åbent af den sæt der. jeg får totalt meget bare hate på min kanal. Eller. Baby. Nej, hold da det kæft. Jeg klipper det der ud. Gør det bare. Du klipper ikke lige det der first blood og nummer 2 kill ud, vel? Nej, bare rolig. Du har sagt det der. Nej, så vil jeg bare se sådan en stemme på Kasper. Beep. Ja. Der kommer masser af upassende ord ind her. Bip, bip, Ui. bip, bip, Så bip. skal man da sådan en guldfisker. Og så laver man sådan en remix. Bip, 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 bip. Beep, beep, Og beep. man var stenpopulær på grund af, at jeg var med i den. Det er dig der. Det er ham, der hedder Smoke. Eller MC Smoke PvP, mand. Nu skal vi gå. Ej, du er syg, mand. Det er kun en 5. And not to say it Er du klar? Er du klar? Er du klar? Lol, what the hell? Nej! Nej, så kors, du kraftedeme også. Jeg kunne få ulti på det. Var du en rigtig mand, eller hvad? Nå, Kasper? ja. Godt til at finde hår, når du ryster frem. Du skal være rigtig Ja. mand. Har du overhovedet nogen på den? Hvordan hvad? Jeg kan ikke høre dig. Mads? Er den rystpande? Og på brystet. Ja. Ja, der har man det lidt. For Braggers dør, mand. Jamen gør det. Lol, det gjorde han faktisk. Jeg skal det der fucking skin der til Heimer også. Det er Ja, fucking det er fedt. fedt. Ja, jeg har det der... Let's be though. Lille Kasper. Hvad? Vil du lide lige? Nå, nej, jeg spectator i. Spiller det er darling. Nej, hvor er det træls det der, hvor er det træls. Ja, Men det var siger- godt nok lavet, altså. Jeg er waterfil. Hej. Vil jeg bruge dig? Nu får jeg lyst til at spille... Hvad hedder det? Første kill, Philip. Ja, okay, tak, men det kunne også der for kills, er det ikke? Og Nej, undtagen... nej. Jeg har fået undtagen 5 i hele og døde 2 gange. ja, i bot har vi fået 5 kills. Godt. Altså lige stå på i gang. Ja, nu tager vi lige tower. Ja, det kan vi lige så godt. Skynd dig til tower! Må du Yes. walk away. Du stikker af, Philip. Skills, ellers så havde jeg jo altid. Nu ville vi mega pro, vi er. Ej, så OP, Jeg recorder. Hold kæft, man kan godt se, det der det er en diamond set. Kan du ikke spectate os? Den er god. Ja, Kan du ikke spectate os? kan jeg godt. Men jeg har dig som ven. Ja, vi har så mange. Det var der ikke engang, at du, nej, Kasper og Emil, var det ikke jer, der lagde på Twitch en gang? Nå, Der er livestreamet på Twitch. jo det gjorde jeg engang. Ja.
Var det sjovt, Kasper? Hvordan var det i branchen? Så det var meget fascinerende, du ved. Var det en hård branche? Ja, Vil du bare gå over den, så kommer jeg lige 2 skot. så, Det kommer nu. Bum! Klar, vi går på. Går vi? Ja. Okay. Okay, det er i orden. Jeg skal have meget. Fuck, det var godt solet af mig. Prøv at se, hvor meget damage jeg givet ham. Godt finde. Nej. Nej. Bagud med dig. Slem med dreng. Slem med dreng. Philip. 5-1. Fuck, vi owner dem. Og Philip, det bliver et godt game at lægge på YouTube. Ja, vi vinder fucking godt. Og det er ikke custom for helvede. Det er normal games. Vi spiller ikke ligesom. Vi spiller ikke noobs. Vi spiller ikke ligesom. spiller ikke custom, Niklas. Eller, nej, det er ikke custom, det er heller cool. Philip, det går da også. Ej, de der guns skal man da gøre noget ved, kan man? Nej, det Altså, Heimer, eller hvad? ja. Jeg har måske guns, når du har feedet midtlægen. Ja, vi skulle også feedet, vi er. Jamen, det er midtlægen, jeg synes, du ikke Heimer, at du har feedet der. Han har en 2-2. Så synes jeg heller, at vi er med at blive feedet. Ja, jeg var tæt på at overleve, men det var kun hans gunst. Ja, jeg skulle bare lige have på kuda, hvis jeg... Hvor nice, vi har ikke fået noget gank endnu. Okay, jeg skulle tage dig nu. Jo, der gør jeg ikke. Jo, vi er fucking lille bot, mand. Det er også fordi, Varus han er sådan lidt slags snob. Han er ikke så god. Han har en 3, og det er Volibear, han er virkelig underlig. Nej, han spillede det... Nej, han spillede stinker. Jeg vil ikke passe på. Fuck. Jeg har ulti, jeg kommer lige med et ulti. Du overlever, det ved jeg. Nej, det gør jeg ikke. Jo, du gør. Åh, det er fandme heldigt der. Ej, ikke til dig. Ej, det er lige til dig. Jeg kan ikke gøre noget. Der kom heller ikke noget SS. Nej, det er virkelig dårligt. Ingen SS. Ja, der kom ikke SS. Nej. Slet ikke, fordi... Og nu fik de tower. Det ved vi, hvorfor noget gangs. Fordi de ikke har dobbelt tower nu. Vi laver Grakos! Jeg sidder stok. Fuck GG. Vi kan faktisk godt tabe det her game. Mads? Ja. Okay, du er der stadigvæk. Fuck, gå GG. Fuck du. Hvorfor får du... Skal jeg give dig et real gold til standard skin? Nej, er det ikke med face? Jo. Det skulle ikke. Fuck du vil med egentlig. Nogle gange, når jeg er helt feedet til sidst, da jeg er fuld ved, så køber jeg altid noget af. Køb også en GA. Ja. Hvis I ikke hvad GA det er, så det gør sådan en del. Ja, det ved jeg godt. Nej, hvis folk ikke ved det. Nogle af dem, der er derude, der ikke forstår det. Kom, vi skal lige have bare. Eller... Vi skal ned og botskill. Kan jeg godt sige. Jeg har altid et kvarter. Et kvarter, Philip. Ja! 5 minutter. Okay. Jeg har altid... Klar, Philip. Nej, vent. Ikke nu. Jo, bare godt nu. Må jeg ikke få hammer? Try, du får den næste. Hvis jeg kan ikke love, hvis jeg stiller det. Godt, Philip. Try det første, Philip. Men det gør jeg heller ikke nu. Det må jeg så Det er fordi mine basic attacks, de skader så hårdt. Ja. Du har også kommet finde til Edge.
Ja, og jeg har 1.500 kroner, så... Jeg har 1.000. Jeg Jeg, lige købe en... jeg skal købe min Blade of the King, Blade of the Moon, eller Blade of the Moon King. Hvad? Volle bliver blevet sur over, han ikke noget. Hvor den store gun skader. Jeg nåede lige at dræbe den. Ja, what det Philip, det her game, det var GG. Hvordan der vinder vi da? Fucking fail! Han kan få mig ikke om, men han flasher. Pedobier. Pedobier. Hvad? Du er der. Folk, du er der. Fuck! Jeg vil... Godt. Nej! Oh my fucking god, jeg kunne gøre noget til at komme volleybier på den anden side. Ja. Jeg skal bare løbe min vej. Det er fandme dem der var. Ulla. Philip, Hvad? kender du B'er kongen Jens? Ja. Han er bare. Han har faktisk ligget... Det var 4 måneder siden, han lægger en video op. Der er nogen, der kommenterer på, at han ligner en trold. Ja, så rigtigt. Jeg har også selv gjort det. Har du? Ja. Det er lang tid siden. Du er nødt til det, Kasper. Du kunne ikke vælge ham. Jeg kunne ikke lade være. Jeg tænkte så meget. Jamen. Ej, det her det er ikke no hate. No hate. What, jeg dør? Kom hen til mig. Hej, Martinkas. Kom ind til ham. Han er gone. Godt det der, Philip. Jeg kommer op, Philip. Hvad så? Philip. Er du nødt til at vores krakas for mig? Spiller vi ikke godt, Kasper? Jo. Spiller godt nok. Godt nok? Altså. Ja. Du må bare vente til jeg kommer til at se dig. Ej, I spiller godt. En godt team, mand. Vi vinder den her, så Han får... Okay. Lige til at gå derind. Lad det ind, lad det være. Tag alle, man kan bare puste ud. Det er bare da. Hvor meget bilsepower har han lige? Kan ikke bruge ulti, når han er død? Hold kæft, du var low der, Mads. Jeg er lige på dobbelt. Jeg tror, du har noget med 20 okay. Ja. Mening. Hvad? Mening. Jeg kan fuldstændig mene. Nu dør jeg. 11-4, ja. Han er 6-4. Puste ud, lad det bare. Mads, har du spist aftensmad lige nu, eller hvad? Ja. Okay. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal have. Jeg skal bare millionbøf. Millionbøf? Millionbøf? Det skal være millionbøf. Jeg hader bare Heimer, han er blevet så OP efter hans sidste opdatering. Ja, men han var lort sidst. Ja. So hard. So hard, Philip. So hard. Hvad så? Grakkers brugte ulti på almindeligheden. What a waste. Og prøv at se det, han køber, Philip. Okay, jeg bliver stående, jeg kan ikke gøre noget, så... Hallo? Kasper? Hvad? Vores Grakkers, han have købt 3 Dorange Ring. What? Jeg tænker bare. Prøv at der. Jeg vil lige se Gragas. Jeg tror han er købt for IRP.
Så tager lige hurtigt midtbanen. Vi skal fucking vinde det her game. Vi vil lige prøve at se de to skud. Wow. 2 skud på Phil, det var meget overhældigt. Jeg blev nødt til at tømme. Jeg går bort. Det eneste jeg kan lide, det er Timo. Han er en småsys. Jeg kan ikke Og lide. kæft, det Scrag er så lort. Men Hvad? Ja. Skal du spise, Kasper? Kasper, Hvad? skal du spise? Ja. Nå, du skal over. Løver bare i min grøn. Skal du kalde mig en lille dreng, hva'? Fuck, that's so cute. Mand, jeg skal hårdt. Vil du også købe? Vi ses. Præcis. Jeg fik egentlig nemt. Easy. Du kan tage ham solo. Jeg kan tage ham på 3 bas. Kan du tage ham, Philip? Ja, sagtens. Og se, hvor easy det er. Okay, jeg var også lige ved at dø. Jeg var også lige ved at dø, men det er også fordi han på voldtid. Philip, prøv at se, jeg tager lige den her inde. Jeg tager lige blue buff. Ja. Kom ikke til tag. Nå, jeg vinder, sgu da bare tage ham. Det kan jeg vel lige så godt. Der er ingen bot lige. Og hvis de kommer, så nakker vi. Ja, du er for rummelig feed. Ja, jeg har en 12. Kan du godt lide Born Baby Vest? Ja, det er mega fedt. Den Nu får vi tower. Den har Lux med skin. Ja, jeg har prøvet at spille den. Og Vayne. Den er også skin til Vayne. Yep. Men det var bare noget skin, det der. Ej, jeg synes, det er fint nok i en game. Ja, det er Det fint. var fedt nok inden under hendes vest. Det er absolut ikke. Ja. Åh, Oh fuck. Holy shit. Okay. Jeg så ikke lige, hvordan han skal så psyko. okay, det der, det er også bare, det er også 2, der er gode. Det er også... Han har også en 10-4 score. Ja. Har du ikke en 15? Nej, du har en 12-5. Jeg har kun en 8-6. Mm. Hvis mit øje skader. Hvad? Du er god til at sætte, ved du godt. Du ved hvad? Ja. Jeg Skal har... du kære på den? Jo, jeg vil også gerne have sæk. Det tager også lang tid at spare op, mand. Ja, det skal du altid. Jeg skal bare have 12.000 IP. 12.600. Ja, Så har jeg råd til så er du der. Hvis jeg har råd til begge. Nej, men. Godt, det der. Er du med på til Drake? Ja. Det er med money bare lige. Hurtig money. Og toplane, det er ved at gå over stregen. Drakkos skal ikke begynde at ramme med sit hold. Og det er et basic attack. Hvis der er en liv, Philip. Men det er også fordi, jeg tænker. Vi bliver nødt til at gå op i teamfight. Nej, du kan bare smide det med. Jeg bliver nødt til at bare gå derop. Kan du... Men deres armor, det er... Jamen der Heimer, han er godt nok god armor, må jeg sige. Hvem kommer der først? Ja, nu er der mange deroppe. Okay, ja, det der kan man gøre nar ved. Det er sådan nogle fine lorte, mand. Oj, vores VV her. Det der. Fuck, han skader. Ja, prøv at se der. Det der, han stiller mit kill. Prøv at se ham, hvor is det er. Nå, men YouTube. Vi sidder stadig vimler, vi sidder stadig ikke og spiller.
og det er dejligt, det er swag, og ja, Det går godt. ja, nogenlunde. Det er fint og slet. Nej, vi har en, hvad fanden er det for? De har halvdelen af vores kædes. Ja. Så det går godt. Det er den eneste, der har brug på deres hold. Det er egentlig Det er altså en heimer nu. Varus, Det er bare huspot. Varus han sutter af helvedes til. Ja, det gør Fils, det gør helt fint. Det gør Volley Men også. vores Raggers, han er heller ikke god. Den eneste er god. Det eneste, hvis de havde en chance, så er de Ja, det var Heimer. Så Så er det vores Heimer. krak, altså sådan er købt. Nu Det- er de her 375 heal, 10 cooldown. Lol, det er jo ingen AP, det er noget, det er jo en supporter item. Hvad? Krakker skal du supporter item. Heimer på spåbilen. Dødsligt. Jeg har den samme score som Heimer, jeg kan ikke engang færdig i solo. Tillykke, det kan Grasik. Jeg kan også ikke også. Lidt mere slower. De har Bilsen sagt, han har ikke de bedste. Grasik? Ja. På Nordic har jeg skin til ham. Er det ikke Riot? Hvad? Det er Riot. Jo, det har jeg også til senere, men Grasik. Nå ja, det er fint. Men den flyttede jeg også på VS. Jeg ved ikke, om jeg har Riot Gold med. Philip? Hvad? Og de holder lige væk. Ja, de kommer alle ned mod os. Højst sandsynligt. Vi går ned mod dem nu, Philip. Nu tager vi dem. Nej, vi skal lige have minispawner. Og så recall det med det samme. Fordi så har vi super minus. Sådan der. Og recall med det samme, de kommer. Ja, de er på vej op til os højst sandsynligt. Ja, det er de. Der er ingen, man kan se på banen. Dragon, måske Baron. Skynd dig. Jeg tror, vi skal til Baron på et tidspunkt. Bare vi kan tage den nu. Jeg prøver at se top bot lige. Det er så OP pushet også. Mm. Kom, vi tager bare Baron nu. Vi er sådan løg og højere, end du er. Hvem tænker? Det lader vi Grakers gøre. Nej, er det ikke bedst bare væk? Jeg flyver mig. Det var mit lifestyle. Det går hurtigt, det her game. Det går hurtigt med at tage den. Eller er det bare mig? Det gik fucking hurtigt. Ja, alle behøver ikke gå op og tage ham. Nej, Så har vi jeg to. var nødt til volleyball. Jeg er volley. 2! Jeg kommer. Åh. Åh, det er KS, mand. Er det KS eller hvad det? Det er også, ja. Det er noget for dig. Ja, jeg skader lagt nej på hende. Jeg skader ikke noget, når han er til guns. Han skal også overflå på det. Ja, Jeg tror lige, at skons det virker, og så vil jeg være død nu. ja. Så lige må man komme op. Yes, red buff to me. Jeg får bare lige fuld liv. Hallo? Hvad så? Har venner I? Nej, vi har ikke vundet endnu. Jamen, jeg har fået Baron. Ja. Hun er død i hende, altså. Jo, hun er... Okay. Så blev det lidt lys herinde. Ja, det kan jeg da se, der gør. Hvad laver du, Mads? Hvad? Hvorfor står der skue? Nej, jeg skal bare lige shot. Og I pusher også ligesom vi gjorde... Ja. Ja. Nå, det er der, du kom til jer, hvor vi er bonding. Ja. Gik du af hospitalet? Nej.
mit quadro blev stilen. Er det rigtigt, Philip? Og det er fint nok. Det er også teamfight, så det kan være lige meget. Det går hurtigt. Det er fordi vi er der. Vi er 3 minions. Vi mister en halv minion på det. Ja, we win. We win. Tak Josef for at I så med. Det var gameplay, som Er I færdige? ja, som var min ven spille til.